november, der tabte han sit mesterskab til Orlando Solido, og fordi Solido han blev positivt dopingtestet, blev han frataget sin titel. Guerrero blev derefter straks udpeget som officiel udfordrer. Han har bokset 22 professionelle kampe med sejre i de 19. To kampe er det blevet til med et nederlag. Så giv ham nu en hånd, mine damer og herrer, fra USA, Robert the Ghost Guerrero. Han er 28 år, og han vejer til sit livs vigtigste kamp, 57,15 kilo. Vores officielle IBF-udfordrer, han har bokset 36 kampe, siden han blev professionel. Og den fornemme rekordliste lyder på 35 sejre og kun ét eneste nederlag. Vinder spændt i aften, så kan han som den tredje danske bokser gøre Johnny Bredal og Mikkel Kessler selskab som verdensmester i et af de helt store forbund i verden. Så kære venner, hjælp ham nu rigtig godt på vej. Mine damer og herrer, Bent Abbasi! Og jeg skal også lige have lov til at præsentere de involverede parter. Vi har nemlig fra, som supervisor, har vi fra USA, Valerie Dorset. Vi har som sidedommer fra Belgien, Jean-Pierre Van Imschut. Vi har fra Puerto Rico, Luis Pabon. Og så har vi som sidste sidedommer, hernede har vi ham, Fritz Werner. Kampleder, the man in charge. Fra USA, Mark Nelson. Gentlemen, you've already received your instructions in the dressing room for the IBF Featherweight Championship. You know what I expect. Give me a good, clean fight and protect yourself at all times. Obey the bell. Touch gloves. Good luck to both of you. Og så er alle formalierne altså overstået. Vi er klar til at sætte IBF verdensmesterkampen i fjervægt af 12 omgange i gang. Spændt af Basi mod Robert Guerrero. Og det er altså det her, som Spændt af Basi, han har ventet på hele sit liv. Det er altså den her store titelkamp. En ting, som har gjort den lidt nervøse rundt i... Ja, det er jo nærmere ringside. Det har altså været, at det er en amerikansk kampleder, Nelson, der styrer det sammen med en amerikansk supervisor og stadig også en amerikansk dommer. Og han har jo altså en lang rækkevidde. Se, 10-15 cm højere end den spændt. Det er altså svært. Så født i Gilroy, Californien, 23-årige. Tjette. Robert Guerrero. Ja, det var spændt. Ja, tjette, problemet for Spændt af Basi, det bliver altså, han skal ind i nærkampe, hvis han skal gøre noget ved Guerrero. Det skal han, og det er også hans force, og det er det, han er god til. Men altså, han skal jo derinde først, han skal forbi de lange arme der. Og det kan godt være svært. Men han er jo en fighter, Spændt, og det er jo dejligt. Rigtigt, det lukker dernede. 2 minutter. Altså en stor fordel med rækkevidden. Guerrero. Ja, det er det. Ja, så en højre fod, så det er altså svært. Nu har Spændt selvfølgelig sparet den højre fod, men det er stadigvæk svært. Men der er alligevel noget fra Pickering og fra Ja, vi smasher, og så pludselig til at stå over for en tidligere verdensmester. Ja. Ja, det er godt, det der spændt. Tjette bare aldrig start, du har slået. Tjette, det er dybt. Og venstre hånden fra The Ghost. Jeg har lige fået et par gode, dybe solplexus, der er lige gider. Et minut! Og det gælder for Spændt om at komme rigtig ordentligt ind i kampen her fra starten af. Guerrero, han er flittig bruger af det her højre jab. Han ligesom får holdt Abasi væk. Det er godt, det der med de parader. Det er godt. Ja, så Benny Jørgensen godt tilfreds med paraderne.
Her var han inde med højre hånd dybt. Ja, flyt hovedet. For han slutter godt af på første omgang. Øj, øj, og den kommer under bæltet. Abassi markerer straks. Mark Nielsen. Kortet inde. Og så Benny Jørgensen heller ikke tilfreds i ringhjørnet. Øj, og så også et slag efter gong-gong. Og dermed så slutter første omgang. Spændt Abassi har fået taget hul på det største i hans karriere. Indtil videre om et lille øjeblik, så er vi tilbage med efterfølgerne. Se Mikkel Kesslers VM-kamp mod Librado Andrade lørdag den 24. marts, så køb en tv-billet hos Kanal Digital. Billetten koster 495 kroner og kan bestilles på 70 13 39 39 eller på kanaldigital.dk. Du skal passe på hele tiden. Vi er tilbage, vi iler op til Benny Jørgensen. Og spænd din venstre hub, kører godt. Når der er slået din højre, så skal den bare ride direkte hjem, spænd her. Husker du det? Rigtig godt, det der, spænd. Vi er ved med at køre på samme måde. Okay, spænd. Rigtig god omgang. Det er bare rart. Det er en god omgang. Rigtig godt. Så er han i gang. Anden omgang. Og det tager som regel lige på omgangen lige at få rystet nervositeten af, så... Ej, og han bliver altså klippet der. Spændt Abassi. Det er træls lige i starten af omgangen. Han har altså været giftig. Guerrero indtil videre, og han... Igen er det altså venstre hånd. Skal han bare bevare overblikket, men... Skal have rystet den her, altså. Så altså lige et par svinestreger fra Guerrero til slut første omgang af. Både en dybt, og så også et slag efter gong-gong. Ej, og så sejler han lidt urent. Højre slag. Og der har altså været noget at snakke om, at han er en lidt uregen bokser, og han skal passe på Spændt Abassi med at komme i de her infight-situationer med ham, fordi han har nogle af de her tricks med fra det beskidte Los Angeles. Og samtidig også, så er man lidt frygtet det, på grund af Mark Nielsen selv har været kendt for at være kamplederen. Sådan, det. Og tillade lidt mere. Det er nu altså omstændighederne. 2 minutter. Og Spændt Abassi har grebet chancen. Spændt, han skal bare lige igennem de første par omgange, så. Forhåbentlig. Hør, så der bliver brølet fra det røde ringhjørne. Benny Jørgensen slet ikke tilfreds med kvaliteten af de amerikanske slag. Han er pisse uren. Men han slår godt nok også uren. Men det er lige før, han skal tættere på. Ja, det skal han. For han bliver straffet gang på gang her med de lange arme fra The Ghost. Det er som om, han ikke kan komme ind under de lange arme der. Fordi han lige bliver ramt, når han træder frem. Ja, det var godt. Dyb højre, men så bliver han altså straffet på vej tilbage. Det ser ud som om, at der faktisk allerede er lidt at spore ved Spænds venstre øje. Ja, det er lidt tidligt. Jeg håber, vi ikke det tager for sig. 1 minut! Simpelthen bare bevæge sig så meget som muligt over kroppen, så han kom tættere på. Ja, så det her højre jab fra Guerrero. Og nogle urene slag, der ser ud til at trukke lidt på det venstre øjenlåg. Men man kan også se, at de støder sådan fødderne sammen hele tiden på vej ind. Der bliver han altså godt nok ramt. Det så vi helst ud til den anden side. Halv minut! Det var en god dyb ellers. Øj, for helvede, mand. Han har paraderne med, men Benny er altså ikke tilfreds med, hvordan det bliver. Øj, og så bliver han altså delt ud. Han bliver ramt her, Spændt Abassi. Men han får også skidt lidt igen. Og publikum bakker ham straks op. Han skal ind i de her nærkampe. Spændt Abassi. Ikke tilbage. Godt nok noget af tempo, det kører i anden omgang. Og så bliver der ringet. Men han bliver nødt til, Anita, han bliver nødt til at komme ind tæt på og køre i det her gear. Det gør han. Og spille lidt på det. Ja. Ja, der er noget galt med de venstre øje. Og Paddy Byrne, mirakelmageren i grønt,
Ja, han er altså oppe i ringhjørnet. Bendy, snak til ham. Bendy! Ja, det var sådan, han sætter bare her, Spind. Ja. Men Spind, da du presser ham til sidst, så går det faktisk rigtig godt, Spind. Du skal en lille smule tættere på ham, og så stå på ham, Spind. Og her har vi en situation, mens vi lige hører det singer fra Bendy Jørgen. Det er altså det venstre øje. Og den bliver straks trukket op. Ikke så alvorligt, som vi så for Nestorenko. Men det er tidligt. Det er meget tidligt. Og vi skal have Paddy Byrne i ringhjørnet. Sidste, du lavede, det var fuck. Men han drejer ned til den side. Prøv at stå og holde hånden nede fra. Den tætter. Round 3. Så, vi er i gang igen, Anita. Jeg tror også, som... Som Benny siger, han skal simpelthen prøve at gå til ham. For udefra, der er det, han er simpelthen for langt væk. Så kan han få lov til at køre på sine præmisser. Og det skal han ikke. Han træffer altså godt på den højre. Altså. En god krop, de er vejet ind på præcis det samme. Spender Basie og Robert Guerrero, begge to, 57. 1,5 kilo. Oi, og så har jeg spændt af Basie på endebanen. Mark Nielsen hen og tælle. Og Guerrero står klar i hjørnet til at storme frem. Og nærmest med et tilløb kommer han ind. Han er godt klar over, han har presset hjemmemanden. Spændt af Basie skal altså have reddet den her af nu. Og spørgsmålet er, hvordan han gør det bedst. Bliver han på afstand, ja, så bliver han altså straffet igen. Og kommer han for tæt på, ja, så skal der altså simpelthen noget gang i handskerne. Hvis han ikke har pondus nu her efter en lille guldtur, så bliver det altså svært. Ja, det tager lige sådan 20 sekunder, inden man er helt på toppen igen. Han bliver altså ramt af den venstre konstant hele tiden. Han skal simpelthen prøve at bevæge overkroppen noget mere, selvom det hamrende svært. Åh, der træffede han godt. Øj, og så sejler det igen. Det var som om, han lige hvilte lidt på laverbæren om, at han havde fået en ind på Guerrero. Men han stod altså ikke sikkert på benene der, spændt af Basi. Det er godt nok også noget af tempo, de kører. Et minut igen af tredje omgang, har altså langt lejet hjemme endnu. Øj, og går tilbage. Ja, sådan. God parade. Han styrer den venstre. Øj, og så er han ramt. Men han er altså vant til at få nogen. Men spændt af Basi, han skal fortsætte. Ikke mindst for ham selv, så han kan få lidt tro på det. Ja, kom. Det og igen. Rigtig godt. God dyb. Og igen spænder Basie. Han fortsætter. Nu skal han simpelthen tage chancen. Ja, så altså en herrefight, vi har fået sat i gang her. Kom frem igen, Sten. Det er så ligesom, han har taget pusten lidt af ham nu. Kunne han lige få et par gode dyb ind? Over på venstre side af ham. Hvor man er næsten nødt til at råbe i lige tiden. Du gør bare dit bedste, Anissa. Åh, jeg skal han altså lige have det sidste. Der er 10 sekunder tilbage i tredje omgang. Godt nok byttet. Jeg tvivler på, at det her det holder 12 omgange, for de får altså delt smuk herud fra den bedste skuffe. Dan Wolf må ind som sponsor næste gang, og der er altså smuk her i ringhøjde her. Spændt af Basie mod Robert Guerrero. Masser af luft, Benny. Kom, masser af luft. Masser af luft. Prøv at se dig. Spændt, ja. Jeg ved godt, det lyder som sats. Spændt, du skulle lægge pres på ham. Hvis du lægger pres på ham, så går det bedst for dig. Men du skal æde og pærke dig til det på rejene, når du skal have pres af Spændt. Og Spændt, prøv en gang. Når du går ind og presser ham, Spændt, så kører han langt ned. Prøv at tage det en lille mere smule, mere stille og roligt, når han kommer op. Du skal ikke slå så hurtigt, men en lille smule, så han kommer op og så slår. Han kører ned med hovedet, stille og roligt, og så slår, når han kommer op. Men Spændt, du skal lidt pres på ham. Han prøver at slå alt for mange kløn ude på afstanden. Bevægelsen omstændt. Er der to gange, hvor han for alvor bliver klippet med venstre hånd, der står han altså også indover hans højre ben, og han har altså en god vinkel på ham der, Guerrero. Ja, han bliver ramt af en gang på gang, så han skal sådan ligesom prøve at se, om han kan komme over på en anden vinkel.
utroligt, at han får lov til at slå så dybt. Spørgsmålet er, hvordan det her bliver taklet udenfor. Altså, Mark Nielsen ser ikke rigtig ud til at have budt ind med noget endnu. Kamplederen spænder Bassi ind igen, og kommer altså en dyb venstre igen under bæltet. Ja, det er godt. Spænder Bassi fortsætter. Jeg er altså dybt imponeret. Jamen, han er simpelthen en fighter. Han har altså fået lusinger her i de første, og han har så sandelig også delt ud, men han går altså ufortrøden videre. Det gør han. Han tager den chance, der skal tages. Sidste 7 kampe Spinder Basi har været i, der har han altså gået tiden ud. Så kunne altså tegne til en lang og hård aften her i det snefyldte København. Og Spinder Basi har også fået en lille hævelse under det højre øje. Han skal altså have paraderne med, hvis han skal ind på tæt hold. Se altså, hvordan han bliver ved med at svinge. God venstre, god højre. God dyb. Hold tempoet på. Ikke så bange Spinder Basi inden for højden. Han ved godt, at han ikke møder nogen på sin egen højde, som han selv siger. Bevæg hovedet, men bevægelse over kroppen. Øj, hvor Spinder Basi er altså ovenpå. Øj, det er godt. Han rammer ham et par gange tænding. Se altså også Spinder Basi. Så småt der ved at sætte frisyren. Han har altså åbent panden der på Guerrero. Det tænder på, Spinder. Ja, det er godt. Og så bliver han så ramt retur. Ej, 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 ej. Spinder Basi med venstre hånd. Efter de første par omgange, så det altså ikke helt ud til, at han kunne holde det her, men han er virkelig, virkelig trådt i karakter af Spinder Basi. Ej, ej, en til hver. Han får altså selv en også. Bedre. Husk, at staver dybe med højre håndspind. Og træder over. Ja, dyb højre, det er godt at spænde. Ja, så han ligger under ved det her spænd. Og han slutter godt af. God omgang her til Spinder Basi. Han var altså på gulvbrædderne i den sidste omgang. Og her der får han altså Falconer-centeret op og stå. Klapsalverne ryger ned over ringen. Og prøv lige at høre sådan her. Skal det lyde, når man er til boksning i Danmark? Stændig. Ved du hvad? Nu skal du blive ved med at turde passe på dig selv. Og så skal du blive ved med at lægge sådan et pres på dig selv. Spænd, han er blevet så langsom nu. Men du må kraftigt ikke gå og smide din parade, Spænd. Spænd, han er helt nede på flade. Det er noget helt andet i første omgang. Og jeg ved godt, at du også puster lidt. Spænd, du er stærkere end ham. Men Spænd, de parade skal sidde der. Og så husk lige at gå og flygte dig. Så rammer han dig sgu ikke, Spænd. Hør dig efter, Spænd. Husk at køre og sætte parader. Og Spænd, det var fint. Du lige ventede til at komme op med at stå. Kunne du se det virke? Spænd, sætte parader. Du kan godt æde ham, Spænd. Du kan godt æde ham. Bedre end det. Benny Jørgensen nærmest som en far for Spinder Basi. Jeg har været med i hele den lange boksekarriere. I det andet ringhjørne her står Robert Guerreros far ligeledes. Ja, men det er fuldstændig rigtigt, som Benny han siger. Han skal simpelthen ikke lægge pres på ham, for det kan han ikke lide. Tætte bare. Sådan, Spind. Flot, det der. Tætte. Lad den venstre blive op, Spind. Sådan, det der. Der er ikke helt så meget succes. Ja, på det seneste. Nej, med det højere tjap, Guerrero. Det er ligesom, at speeden er gået lidt af handskerne. Oj, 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 oj. Oj, Spinder Basi. Jeg kan huske, at han bliver ramt så hårdt alligevel her. Men den sidder bare lige præcis på næsen. Ja. Og han står så klar, Guerrero. Han er altså lidt rystet skønt. Og han giver den igen. Ja, han rammer også godt den. Jeg skal love for, at han giver sit livs kampe. Sin livskamps endelig chance. Ja, han tager virkelig sin chance. Men han får så altså godt. Også tilbage. Han bliver ramt meget lige nu. Ja, det gør han altså. Han skal få ridt den her storm af. Ja, men han er nok stadigvæk små rystet. Og det pipler altså nu også for det højere øjebryn. Ja, han får en skade. Så.
kan The Ghost altså så småt begynde at lugte blod. Er det flot spil? Han giver lidt igen af Basi. Den her omgående. Der er en menneske, hvis der er omgående. Altså, langt vej hjem endnu, her i femte omgang. Altså, halvandet minut igen. Mark Nielsen lige ind og vurderer på Spinda Basis højre øje. Ja, vi må håbe den ikke. Øj, og så... Ja. Ja. Altså, skulle jeg til at sige, så er det altså ved at være slut. Simpelthen bevæger overkroppen noget mere. Bedre på meget. Hallo, kan du ikke gerne holde dig? Jeg er ikke helt sikker på, at han forstår det, Benny Jørgensen. Nej, Benny vil jo gerne pointere, at... At Guetta holder. Ja, at han holder. For nu er det noget succes med. Desværre. Han er klar igen af Basi. Han skal simpelthen bare lige ud af den her omgang, altså. Skal jeg så have mirakel med at bøde sig. Forhåbentlig når vi at få ham op, der er 40 sekunder igen. Han skal altså bare igennem den her. Koncentrere dig, koncentrere dig. God parade. God. Ah, det er ellers godt at returnere. Kan du ikke se på ham, for helvede? Nu er han ved altså igen ramt. Han er faktisk lige på det højre øje. Ja, han er faktisk hævet rimelig voldsomt to steder. Både på kindvind og lidt længere om ved øren. Det er altså den her venstre, han er gået ind i et par gange. Og det er altså faktisk rigtig mobile, fordi de er faktisk rigtige. En god højre hånd for Abasi. Han får lidt at gå til pause på. Og så slutter det. Du bokser skide godt, men du tæver den for meget, Ben. Så fået nogle træffer ind på Spinda Basi, og arne og blodet, ja, det taler altså lidt sit tydelige sprog, desværre, på albansk føde. Spinda Basi. Benny Jørgensen er langt fra tilfreds med, hvordan det her slag, det bliver ledet. Og det er altså hårdt, han er oppe imod Spinda Basi. Round 6. Ja, så man kan se, at han er altså hårdt ramt under det højre øje. Så det gælder simpelthen for ham om at bevæge overkroppen så meget som muligt, som Benny også siger. Og så, ja. Gode parader. Hele tiden. Og ikke mist troen på det. Hold altså den højre hånd op nu her. Og simpelthen er beskyttet. Ved højre side af ansigtet. Skal altså passe på Guerros venstre hånd. Og ja, kommer den. Spind skal simpelthen sørge for at komme venstre rundt, så han ikke løber ind i højre. Og han var en god venstre hånd fra Abasi. Vi har netop fået en melding fra ringhjørnet fra Paddy Bøhn, at skaden på Spinda Basis højre ikke er så dyb, som den udvalg ser ud. Det bløder rimelig, men ikke så dyb. Men igen et urent slag med højre handske. Ja, og det tærer simpelthen så meget af livrenstød. Og sving i nakken, og man bliver fuldstændig ukoncentreret. Så er det tid til publikum igen. Bakker op. Det er en kontrolleret omgang her. Men hans parade er røget lidt ned igen.
rytme. Du spiller hele tiden god rytme foran. Tænd mig bare. Kør. Ja, kom først. Okay, bevæg. Ja, det er flot. Kommer han ind over med venstre hånd. Ikke så meget saft i den for at bage sig. Der er så meget lidt i. Ja, og så bliver han altså ramt af den højre hånd. Skal opspændt. Ja, det er flot. Rammer han selv med højren. Kør kom. Han bevæger simpelthen hovedet for lidt. Det er flot. Ja, han har presset lidt her. Nu kunne han da ikke bare få det rigtigt. Han rent stod ind. Det er godt, det er. Op med den højre bare. Kom nu og kør og spænd det. Kom nu og spænd. Det er slet ikke slut endnu, spænd. Det er slet ikke slut endnu, hører vi altså fra Benny Jørgensen. Det kan altså føle sådan lidt uoverkommeligt, når man konstant bliver ramt med venstre hånd, hver gang man lige forsøger noget. Han kæmper jo simpelthen. Og så slutter 6. omgang. Mark Nielsen følger ham ud. Og ja, Paddy Burns til at kigge på højt igen. Hans amerikanske modstander, Guerrero, han startede som 9-årig med at bokse. Hans farfar, hans far, hans fire brødre har alle bokset. Og han er altså under vingerne ved Craig Goosen nu. Og sammen med hans træner er Freddy Roach i Wildcard Gym, Los Angeles. Men han er blevet endnu langsommere. Men han går kun... Ja, for du over det år. Men han går kun af lurer. Du skal have tætte på rejersten. Du er ikke ud af den kamp, men tro nu på det. Tætte på rejersten. Han er ved at blive rigtig tung i de fødderspænd. Men du skal kraft ind og beholde det hårde på rejersten. Ja, det er lige før, at Nissan skal frem med sportstape, og så simpelthen tape den højre hånd fast på kinden. Det kan vi lige rende op og gøre. 7. omgang. Den er jo så spændende, den kamp. Og det er jo fordi, man sidder hele tiden med uge her. Bare han ikke ryger på røv og albuer. Bare håber, man kan få et par gode dybe træffer ind, og så lige i hug til kæben. Nej, altså rigtig godt over at køre i anden omgang. Spændt af Bajersi. Har han lige kunne få det ind her? Ja, det er jo flot dybt. Det er til at starte på. Ser vi altså tydeligt, at rækkevidden er klart bedre ved, eller længere ved Guerrero. Ja, det er en klar fordel. Igen, så begge to slår ud, men det er altså kun Guerrero, der rigtig meget god venstre fra Abassi. Han har bare så meget fortjent at vinde spændt. Så. Man må bare krydse alt, hvad der kan krydses. Oj, og så bakker han altså tilbage. Men altså her, han skal fortsætte. Og ikke gang på gang, når han har været inde med en god serie, så får han altså lige et par lusinger med på tilbagevejen. Flot. Kunne han da bare lige komme lidt tættere på? Flot. De har virkelig problemer med, at de støder benene sammen der, når han træder ind. Sådan der, kom! Fortsætter altså ufortrøjende spændt af Bajersi med at gå frem. Venstre hånd igen. Og så er det højre hånd. Så er det altså op med hånden nu, spændt af Bajersi. Sørger for at få blokeret for eventuelle. Jeg tror, Guerrero er lidt overrasket over, at han fortsætter så hårdt frem. Ja. Og han er altså også begyndt at få en lille en under et venstre øje nu. Ja, kunne han da bare slå den lidt op, så den kunne genere ham lidt. Bevæg overkroppen. Har ikke slået hul på den venstre kind. Øj, to! Dejlig kryds. Og igen en venstre.
efterhånden. Han får altså slut den her omgang rigtig godt af, Spender Bassi. Sørger nu for at få blokaden op her det sidste. Ej, det er flot. Han kæmper simpelthen på livet. Spender Bassi, og han har en datter på et enkelt år, Marisa, der ser med. Og Robert Guerrero, da han forlod Danmark, ja, han har faktisk også en lille datter, men da han forlod Danmark, eller kom til Danmark dagen efter, der fik han altså en søn, som skal døbes, Robert Guerrero Jr. Og for ham håber den amerikanske spøgelse er netop ikke, at han bliver bokser. Han skal gerne have en uddannelse, gerne holde sig lidt væk fra ringen, som familien har gjort, men det ligger jo lidt til Guerrero-familien at bokse. Og her har vi altså et par højdepunkter fra... Den sidste stopper. Du skal have din parade op, specielt din højre parade. Og Spændi, når der kommer en og rammer ham, så skal der blive en værre, Spændi. Du skal ikke gå væk. Du rammer ham. You must work this round. Ja, kom så. He won't let you get hurt. Do your best this round. Du er nødt til at arbejde. Okay. Du er der så hård ved ham i denne omgang. Guerrero Strøm, som professionel bokser, startede som 18-årig i Fantasy Springs. Siden yeah. Der er det vendt til 22 kampe. Blot 2 tabte. Vi hørte lige Patty Burns sige, Jørgen, do your best this round, så glæder os lige til at få en notits om, hvad der er med den skade. Han er så ind i venstre hånd. Genser vi altså det her byen, de står begge to ud, men det er altså Guerrero, der kommer ind og bider mest. Ja. Vi er spændt, det er bare lige for ramme på den der skade, som Guetta han har under venstre øje. Kom igen, Spændi, kom igen! Tættere på, Spændi. Jeg skal da så op med parane af Bassi. Og jeg bliver altså ramt, Spændi Bassi. Gælder det om at holde balance? Ja, han bliver godt ramt hårdt. Det ser ud som om det hæver under øjet, men det er altså ikke rigtig noget i forhold til, hvad Spændi Bassi han løber rundt med af flænger. Det er utroligt, han løber med. Han går altså fremad. Kom igen, Stort højre sving fra Guerrero. Øj, og endnu højre sving i, der var altså åben fra Bassi. Se altså, hvordan han får igennem også. Han har altså albuen inde et par gange. Og så har vi en vækst igen. Ja, da, han er rystet. Kom så, Spender Bassi. Og altså tre hurtige håndmader fra Spender Bassi. Det er simpelthen her, faktisk. Ja, kom igen, Spændi. Kom ind, Hansi. Nu, man sidder så med det. Næsten her slag kan blive afgørende. Det kommer til at gå ondt i morgen, det der. Åh, en god afslutning her. Øj, og han får altså igen, men... Op med brænden, Spændi. Og så slutter omgangen. Anissa, jeg kan ikke, det minder mig altså lidt, det er ikke nødvendigvis i boksestil, men det minder mig lidt om Damgaards tur til Atlantic City mod Arturo Gatti, hvor der simpelthen også blev delt øretæver ud, og han blev ved med at gå fremad og fremad. Men det er også, altså, når man er i en VM-kamp, man tænker ikke, man kæmper bare. Altså, den store drøm, som bliver udlevet i øjeblikket. Vi ser igen lægen, vi ser Patty Byrne. Protect your boxer to us. That's enough, buddy. I'm gonna stop the fight. Yeah. No, we're stopping it. Okay, that's it. Okay, so hører vi altså, de snakker om, at den skal stoppes. I'm stopping the fight on the advice of the doctor. Yeah.
Og der bliver den vinket af. Vi skal tilbage i ringen. Guerrero, han jubler. Vi kan se det. Kampen er vinket af. Robert the Ghost Guerrero genvinder det bælte, som blev taget af Orlando Salido tilbage i november måned. Og for lige at gøre den historie færdig, ja, så blev det altså taget af Orlando Salido. Han blev så dømt for doping ved den urinprøve, som der blev lagt ved stævnet. Senere, et par dage senere, ja, så blev han altså så testet, eller så var der så negativ test. Men det er så ifølge Guerrero-lejren, fordi han har været tilbage ved en af hans egen personlige lærer. Og derfor så er der så blevet lidt snydt af det. Derfor så stod det her bælte altså op frit, og Guerrero kunne derfor komme i kamp mod Spender Basi. En kamp, som vi altså har set her, Anita, det blev en herrefight. Det gjorde det. Det var en rigtig, rigtig fed kamp. Og det, jeg håber, det var altså lidt sødt for spændt. Men jeg tror også, at til sidst, så tror han heller ikke selv på det. Han blev jo ramt hver gang, han faktisk trådte frem. Det også, han gjorde, hvad han kunne. Og det var flot. Og han var altså inden Mark Nielsen, kamplederen, at sige, at det er for at beskytte jeres bokser. Det tog en hånd både til Spender Basi og til Robert Guerrero. Så står de altså og gør sig klar til det sidste. Vi skal lige have hedavne hvert. Og ikke spøgelser, der gik igennem stuen, men et spøgelse røg altså igennem Falconer-centret. Og det spøgelse, det hed Robert Guerrero. Han kom efter bæltet, og det er altså også det bælte, han tager hjem med. Men Spender Basi, ja, han havde stor ære af denne fight. Spørgsmålet er nu, hvad der så skal ske, hvad det næste skridt er for Spender Basi her, for knuser af Benny Jørgensen. Benny Jørgensen, der absolut ikke var tilfreds med amerikanske Guerrero og hans boksestil. Jamen, de er altså også meget urene, når de kommer deroverfra. De går altså i en anden skole, hvor de får lov til lidt af hvert, hvor vi er lidt finere. Wildcard Gym, hvor han har trænet under Freddie Roach, har altså tidligere også huseret kendte bokser som Mike Tyson. Det var også netop Craig Goosen, der var her i København med Tyson-showet dengang. Så de kendte godt til København. Guerrero, han kender godt til de store bokser, i hvert fald ifølge Craig Goosen. Nu er vi ved at have de involverede parter i ringen. Vi har præsidenten for Dansk Professionelle Bokseforbund, Jesper D. Jensen. Vi har supervisor Valerie Dorset. Så jeg kan kun konstatere, at efter et samråd med doktoren, med the doctor, så blev Spender Basi rådet til ikke at gå ud til 9. omgang, fordi skaden var for voldsom. Så mine damer og herrer, we got a new champion, a new IBF world champion. Robert Guerrero! Og vi har blomster til, og vi har grænsen, Valerie Dorset. Will you give him? Og Valerie Dorset hænger grænsen omkring Guerreros hals. Og blomsterne, dem får Spender Basi. So winner by technical knockout in round number 9, Robert Guerrero. Ja, så er faxene. Jeg synes bestemt, vi skal have en hånd til begge bokserne, mine damer og herrer. Robert Guerrero genvinder altså IBF's mesterskab. Det gør han altså